Velkommen til Unibet TV i dag med fokus på Champions League-kampene, som spilles, og der er en rigtig interessant en i London. Chelsea mod Galatasaray. Første kamp sluttede 1-1, så intet afgjort her, Mikkel, i den kamp. Hvad tror du, det bliver for en kamp, vi skal se i London? Jeg tror, det bliver en ekstremt taktisk affære. Det var det også i første kamp, jeg vil sige i første kamp. Der var Chelsea klart bedst de første 30-40 minutter. Så gik Mancini ind og ændrede formationen og satte en ekstra central midtbanespiller ind og fik meget godt styr på det. Men derfra var det rimelig taktisk, selvom Galatasaray måske var det bedste hold set over anden halvleg. Men Chelsea, som er jo dygtig til at bare gå tilbage og lukke kampene og så måske få en enkelt eller to chancer til at afgøre kampen. Jeg tror, det bliver meget, meget tæt og taktisk. Men Galatasaray skal jo have et mål for 1-1. Hvis der ikke bliver scoret i kampen i London, ja, så er Chelsea videre på reglen om udbanemål. Hvordan tror du, det vil præge taktikken for tyrkerne? Jamen, jeg tror, at de vil være forsigtige især altså måske de første 60 minutter, og så vil de begynde at blive lidt mere offensiv hen ad kampen. Men de har også de tre forreste, de har Yilmaz og Drogba og Sneijder. Det er også spillere, som kan skabe noget ud af ingenting. Så på en eller anden måde så kan det også være, at de forventer, at de måske kan på en eller anden måde tro, at Chelsea kan få et mål på en eller anden måde. Og så i stedet for at holde det kompakt defensivt, de bliver nødt til at holde det kompakt, for ellers så suser Chelsea igennem, som de gjorde de første 30 minutter i sidste kamp. Per, inden den første kamp, da vi talte om kampene, der var Chelsea store favoritter til at gå videre. Er de stadigvæk lige så store favoritter efter resultatet i Istanbul? Ja, det er de faktisk. Altså, det er også på, at de går videre i øjeblikket, det er sådan 1,20. Uh-huh. Så den er virkelig... De kan også nøjes med en nulløsning. De kan nøjes med en nulløsning, og vi kan også se det tendensen på selve kampoddsen. At vi åbnede den her kamp ved at give 1,4 gange pengene på, at Chelsea vinder. Så ryger den ned i 1,38, og tendensen er altså for nedadgående. Så jeg tror faktisk, at når vi rammer den helt op til kampstart, så er vi endnu længere nede. Og det er simpelthen fordi, at man kalkulerer med. Kig på de tyrkiske hold på udebane. Vi har jo selv set Galatasaray spille i København. Og der er pokker til forskel på, når de spiller hjemme i Istanbul, og når de så kommer på udebane. Og uanset hvor mange erfarne kræfter de har med, så er Stamford Bridge ikke noget specielt hyggeligt sted at være som udehold. Og eftersom Chelsea bare kan nøjes med at køre en 1-0-sejr hjem, så er det nok også det er nok det, som mange de tænker, det er derfor også, det går den. Ja, Mourinho er også dygtig til det her, ikke? Altså, ja. Han er dygtig til at bare stå tilbage og så afvente. Det er jo lige præcis det, han gerne vil, at spille på omstillinger, og det kan han gøre nu. Og han er også en af de eneste managers, som måske tør gøre det på hjemmebane. Andre hold vil måske ud og underholde hjemmepublikummet. Han er fuldstændig ligeglad, han skal bare have et resultat. Bare et resultat med. Men der er også en andre kampe, hvis vi lige skal kigge rundt om Champions League. Han er også en vigtig kampe i Premier League, tror du, han vil få roteret lidt rundt og få sparet nogle spillere så i forhold til de kampe? Ja, jeg tror, der er nogle spillere, som spiller igennem. Altså, selvfølgelig har de Matic, som ikke kan spille i Champions League, som spiller i Premier League, som altså, er gået hen og blevet nærmest deres vigtigste spiller. Men de andre store spillere, de spiller de fleste kampe. Ja, Sarr vil altid spille, det ved han. Og nogle af de andre spillere, de rent defensive spillere, Cahill og Terry, som har været exceptionelt gode over en længere periode. De to backs også. Så jeg tror ikke, han vil rotere rigtig meget. Han har sin stamme, og den har han fundet nu. Men det her lidt forsigtige udgangspunkt, måske endda en lille smule defensivt, som jeg hørte, vil de også være tilfreds med det? Tilskuerne, de vil jo gerne have, at måske holde kommer lidt længere frem på banen, men du siger, Mourinho, han er ligeglad. Vi skal bare have det til. Ja, jeg tror, at tilskuerne allerhelst vil være Chelsea videre, så jeg tror også, de vil være tilfredse, og de vil være okay med det. For det er også den måde, som Chelsea har spillet på i mange kampe på det seneste. Altså hele første halvleg i mange af de kampe, de har spillet over de sidste par måneder, så har de jo ikke rigtig lavet noget, og man har siddet og tænkt, det var da et vanvittigt dårligt Chelsea-hold. Altså, hvordan kan de lægge så højt i tabellen? Og så har de bare strammet skruen i anden halvleg og sat tingene på plads. De gjorde det også mod Tottenham her forleden, der fik de så lidt mere hjælp. Men det er, altså, man må bare sige, at de har evnen til, altså Mourinho har fundet en eller anden formula på, hvordan man vinder kampe, og det gør han altså i anden halvleg for det meste. Det lyder lidt, når jeg hører, at Emil måske skal spille kryds ved pausen og se, hvad der er 0-0, og så se, hvad der sker efter pausen. For det går da meget god fidus. Ja, men jeg tror, det bliver sådan, at det kommer til at køre efter, fordi det bliver den her taktiske affære. Jeg ved godt, at vi også gerne vil se den her helt specielle duel, når Drogba kommer hjem, og han skal have nogle sikkert voldsomme dueller med John Terry ind i straffesparksfeltet. Jeg tror bare, at Chelsea har lige præcis det der ekstra våben, som de kan kaste ind i anden halvleg, uanset om for eksempel en spiller som Schürrle starter inde, eller han kan blive skiftet ind forfærdeligt hurtigt med et godt skud med begge ben. De har bare flere våben, så hvis den står 0-0 efter 60-65 minutter, så laver Mourinho lige et par omstillinger, og så finder han lige den spiller, der kan fyre den ind. Der kan sikre, at der ikke kommer en lille enkel mandspræstation fra en af de offensive kræfter. Ja, lige præcis, for man skal notere sig, at de spillere, som spiller i offensiven for Chelsea, det er de fleste af spillerne, nogen der på deres højeste. Willian har været rigtig god på det seneste. Azar, som vel er den bedste spiller i Premier League, den bedste kreatør i hvert fald, mens de spillere, som spiller på de offensive pladser for Galatasaray, er lidt over det hele på vej ned. Altså Drogba, Sneijder, i hvert fald de to har set deres bedste dage. Hvis vi lige hurtigt skal vende blikket på den anden kamp, der også spilles. Der er ingen tvivl om, at Real Madrid går videre. De vandt 6-1 i Tyskland over Schalke 04. Men kampen isoleret set, kan der blive spænding i kampen i Madrid?
Jeg tror, at Real Madrid kommer til at spille med rigtig mange reserver. De har også en vigtig kamp mod Barcelona, så vidt jeg har forstået nogle dage senere. Så de kan godt spille med mange reserver. Jeg tror, Ronaldo spiller. Jeg tror, det betyder rigtig meget for Ronaldo at blive topscorer i Champions League og sætte Messi og Ibrahimovic på plads. Så det kan godt betyde, at Real Madrid stadig vinder. Når man skal også kigge på Real Madrids bænk. Der er så stadig Jesse og Yardamendi og hvad de ellers hedder. Isco. Spiller, der vil gå ind på mange andre hold. Lige præcis, ja. Og også vil kunne trøne Schalke på hjemmebane. Ja. Er det også det, man ser på, også, at Real Madrid stadig er favoritter, selvom de har den her formålsføring? Ja, det er altså på oddset, der har Schalke ikke en snebordschance i helvede i den her kamp. Altså, de kan måske gøre lidt det samme som Leverkusen mod Paris. Altså, spiller en fornuftig kamp, men taber alligevel, men taber ikke så stort, at man gør det lidt for at begrænse skaderne. Og der er ingen tvivl om, at den virkelig syngende lussing, de fik hjemme i Gelsenkirchen, den sidder altså stadigvæk i dem. Jeg skal heller ikke lige glemme, at de så fik en lussing i Bundesliga-kampen derefter af Bayern München. Så det betyder, altså æren er på spil for dem. De ved godt, at løbet er kørt. Selvfølgelig tager de ikke til Madrid og vinder. Hvad skal de vinde med? 6-0. Andet sæt til tyskerne. Altså masser af Champions League-action rundt omkring i Europa. Du kan følge det alle sammen også inde på unibet.dk, som altid, hvor du har mange flere spilmuligheder på aftenens to kampe.